Kære, kære, kære opgang 2. Kæmpe stort tillykke skal lyde også til jer fra Aarhus Teater. Det er jo i sig selv en fantastisk bedrift, at man i vores branche kan holde sig i live i 50 år, og at man kan gøre det med aktualitet og relevans. Og det er jo derfor, I er her. Det er jo fordi, I står for aktualitet og relevans. Fordi ellers så har man ingen fremtid i den her branche overhovedet. I har en helt speciel tone i den måde, I laver forestillinger på. Og jeg tror også, det er derfor, I er så unikke, som I er. Og jeg kan kun sige, at på Aarhus Teater, der er vi utrolig stolte af, at I vil spille på vores scener. Det er meget taknemmelig og stolt over. Og jeg vil lige ind og kigge tilbage i annalerne, og så vidt jeg kunne se, så har vi 10 års jubilæum i år. Vi startede samarbejdet op i 12, så man kan sige, at det er 10 års jubilæum også på den her led. Så det er sådan set ret flot.